Boys and girls. Hvis ikke den her efterårssæson er vild nok, så er den kun lige blevet vildere. Jeg havde overset noget, som nogle af jer heldigvis skrev i kommentarsporet til mig. I skrev, Johnny Boy, har du set, man kan vinde en Rimac i eventsene netop nu? Og nej, det havde jeg absolut ikke. Det havde jeg fuldstændig overset. Jeg var ikke nået dertil endnu. Men jeg har nu fundet ud af, at man kan vinde en Rimac. Og Rimac er jo en af de vildeste biler, der er i spillet. Så det er helt fantastisk, man kan vinde den. Hvis man spiller Forza, jamen så for guds skyld, sørg for at complete den her event, der er lige nu, hvor man kan vinde en Rimac. Du kommer ikke til at fortryde det. Fordi Rimac, det giver stiv nips. Måske har man set en video på et tidspunkt, hvor jeg reagerer på en, der kører rigtig hurtigt i en Rimac. Altså, det er bare en super lækker bil, så den glæder jeg mig vanvittigt meget til at låse op i dag. Så lad os bare se. Eventet, det starter lige her om 35 sekunder. Og så går det nuts i dag, boys. Der skal vi selvfølgelig have unlocket den her Rimac. Vi skal videre i vores efterårs season, og så skal vi have brugt alle vores wheelspins også. Så det kommer til at blive en ret travl dag i dag. Men en god dag, fordi der kommer til at ske masser af very exciting stuff. Så I kan godt glæde jer. Jeg kan i hvert fald, jeg glæder mig allerede på min vej. Prøv at se her. Radiobil gameplay. Jeg ved ikke, jeg lide det. Hire a car for free, but rental cars. Har jeg ikke en bil, der kan gøre sig gældende, eller hvad? Shit. Are you kidding me? Har jeg ikke en bil, der gør sig gældende i det her event, eller hvad skal det betyde? Vil det så sige, at jeg kører en totalt utunet lortebil? Er det det, vi er ude i? Oh no! Så får jeg jo mega ryg af de her driver tires. Altså som i mega, mega ryg. Åh, gud, det er ikke godt. Den er til gengæld røvfed, den der Porsche. Er det så, fordi jeg ikke har nogen Porsche, der passer i den her kategori, at jeg kunne leje en bil? Nu kører jeg sikkert mod, altså, nogle overdrevet, tunede, lorte Porsche af nogle biler. Og vi må håbe, mine teammates, de så vidt jeg ved, så er det hold racing, hvor mine teammates, de også kan hjælpe mig lidt på vej. Så hvis bare mine teammates gør det godt, så skal det nok gå. Jeg skal bare ikke komme på sidste pladsen, det er det vigtigste. Okay, nå, de er alle sammen ægte spillere. Oh god. Johnny. Nu skal du ud af, hvordan vi tager dig sammen. Okay, det er altid lidt af et problem, det her. Fordi hvis man taber, så unlocker man ikke Rimac'en. Man skal vinde de her team events. Og det er lidt op ad bakke, fordi folk de quitter hele tiden og disconnecter og det ene og det andet. Og derfor så kan det nogle gange godt være svært. Jeg kunne huske en gang, at jeg brugte 5-6 forsøg, før jeg kom ind i en, hvor jeg rent faktisk vandt. Og det gjorde jeg kun, fordi de andre de er livet. Fordi at folk de er bare sådan lidt trolls herinde. Okay, fint. Ej, den ser okay. Den ser ud til at følge okay med optrækket. Okay. Det var ikke helt sødt gjort, det der, men alright, så blev vi så banket direkte ned på en anden sidste plads. Fordi dem der, de brugte ufine metoder, skal jeg da lige lov for. Øj, den er blæret, den bil her, mand. Den her bil kunne jeg da godt vende mig til. Øj, det var ikke lige det. Okay. Det her, det er ikke pænt driving. Okay, jeg skal lige varme op og rulle nu. Det er mit første løb i dag. Og vi ligger ikke på sidste pladsen. Det har altid været dagens mål, det er bare ikke at komme på sidste pladsen. Og det gør jeg ikke. Til gengæld, jeg skal have flyttet webcammet. I kan ikke se. Ej, okay, nu sad jeg lige og kiggede op på scoren. Det er frygteligt, det her så dårligt at køre. Ja, fordi jeg skal lige have flyttet webcammet, så I kan følge med i placeringerne. Det tror jeg lige, jeg gør efter det her løb her. Jeg skal først lige køre noget mere galt, og så gør jeg... Ej, nu har ham sidstepladsen været indhente mig. Sidstepladsen er legit været indhente mig nu. Lad os lige prøve at se, om vi kan køre bare lidt seriøst, så vi ikke bliver overhalet af sidstepladsen. Jeg vil ikke på sidstepladsen. Det vil jeg absolut ikke. Jeg blev kørt totalt af banen der lige til start med. Der var lige en, der tog baghænden på mig. Så kunne jeg altså ikke mere. Så var det GG's. Okay, jeg kommer meget hissig sving her. Kunne jeg ikke helt undgå at hamre ind i en bande der. Ham der, han vil meget gerne overhale os. Og det kan også godt være, det ender med, at han får lov til. Men jeg gør mit bedste for, at han ikke får lov til det. Altså, det er faktisk ikke, fordi vi har så langt op til de næste her. Vi kan godt se dem en gang imellem, når de lige kommer igennem med skarp sving. Så kan jeg godt lige få øje på dem heroppe. Altså, hvis bare jeg lige fortsætter med at køre sådan rimeligt, så kan det godt være, at vi kan få noget til at ske her til sidst. Okay, der kommer rødt sving her. Wow. Vi tog faktisk en der. Vi overhalede en. Alright. Super duper. Så nu ligger vi fandme foran to stykker nu. Desværre så en af dem en blå kører, ligesom vi er. Hvilket jeg ikke er så interesseret i. De blå, de skulle gerne vinde. Det er faktisk en blå kører, der ligger til at vinde, men så ligger de så nummer 2, 3 og 4, hvilket ikke er så fedt, fordi så får de selvfølgelig mange point. Og de er så allerede i mål. Det er ikke helt endnu. Men jeg gør mit bedste for at komme helskindet i mål. Der er en lige røven af mig. Det ved jeg ikke helt, hvad jeg synes om. Wow.
Han vil meget gerne overhale mig, ham der lige i røven af mig. Nej! Are you kidding me? Nej! Are you kidding me? Are you freaking kidding? Så løber batterierne fandme ud. Kom nu. Hallo? Virk? Ej, jeg går i panik nu. Sådan der. Så fat noget. Yes, reconnected. Ej. Hvad plads fik jeg nu? Udover sidste pladsen selvfølgelig. Ej, ikke sige, at jeg kørte så. Jeg tror, vi fik... Nu så jeg jo ikke engang, hvad vi blev. Kan vi få et like, fordi at... At Johnny Boy, han er bare rip. Nå, hvad siger vi så her? Nå, jeg kan ikke engang se, hvad der står. Jeg så ikke engang, om vi vandt. Det tror jeg ikke, vi gjorde. Det tror jeg absolut ikke, vi gjorde. Anyways, lad os bare prøve at køre det igennem. Jeg så ikke lige, hvordan det endte. Men jeg tror ikke, det endte godt for os. God damn it, man. Jeg så ikke, hvor mange sekunder der var til løbet gik. Hvis bare der havde været et par sekunder, så kan det godt være, at vi havde beholdt vores plads. Nå. Den her gang vil jeg ikke køre så banen. Jeg har faktisk lyst til at gå tilbage til sidste løb, når jeg har lavet den her video, og så lige tjekke, om det egentlig var en fra mit eget hold, der kørte mig i banen. Eller om det var... der var nogen, der missede checkpoint i hvert fald, kunne jeg se. Der var nogen, der missede checkpointet. Okay, den her gang går det der sådan noget rimelig. Same team. Ikke kører mig i banen. Seriøst, det kunne godt være en fra mit eget hold, der kørte mig i banen sidste gang. Der er rigtig mange, der kører det her, som om det var alle mod alle, der ikke rigtig fatter, at man er et hold. Så selvom man er på samme hold, så tager de stadigvæk lige bagenden, og jeg vipper en ud. Det er virkelig noget svinderi. Men altså, det er jo bare dumt for dem i sidste ende. Ej, jeg glemte at flytte kamera. Jeg glemte fandme at flytte kamera. Jeg kører ellers sådan rimelig godt lige nu, synes jeg faktisk. Ej, okay, så ødelagde jeg det. Så ødelagde jeg det igen. Jeg prøver virkelig at holde den kørende sådan nogenlunde her. En fed bane, den her, den kan jeg godt huske. En rigtig fed bane, den her. Okay. Vi ligger nummer 5. Bare lige så I ved det. Jeg skal flytte det kamera der. Jeg ved det godt. Rolig nu. Jeg skal flytte kameraet. Jeg ved det. Vi ligger nummer 5. Det er sgu i orden. Ej, hvor er det skarpt det sving her. Men ej, hvor tog jeg det egentlig lækkert. Hold nu op, mand. Kæft, jeg tog det sving lækkert. Hvordan kan jeg ligge nummer 5, når jeg kører så lækkert? Jeg synes fandme, jeg kører godt lige nu. Det må så være, fordi de kører sådan helt overdrevet godt. Ej, okay, det der sving, det tog jeg ikke lige så godt. Der har vi fjerdepladsen. Og han er rød, det vil sige, ham skal vi foran. Vi ligger godt den her gang. Nummer 1 og 2, det er blå hold. Det vil sige, hvis jeg tager... Yikes. Ej, okay. Glem det. Ham der, ham når vi ikke lige i forløbet. Jeg bliver faktisk overhældet lige om lidt, hvis ikke jeg tager mig sammen. Jeg skal lige tage mig sammen nu. Fordi ellers så bliver jeg overhældet. Så kan jeg glemme alt om at få en fjerdeplads. Så holder jeg ikke engang med en femteplads. Vi skal lige tage det seriøst nu. Jeg sidder og gør mig tanker om en fjerdeplads, men jeg er ved at miste min femteplads. Så lad os bare lige se, om vi kan holde den her. En mere lap efter det her. Yes. Okay, så kommer det skarpt sving. Det skal jeg huske. Det her, det skal jeg virkelig bremse i god tid ved det sving her. Sådan der. Yep. Sådan der. Jeg elsker den bane her. Jeg begynder også at fatte den lidt mere nu. Ja da. Det tog jeg godt, det sving der. Ej, de kører sgu også fint dem bag ved mig, de holder sig sat med i nærheden. Han mistede checkpoint. Det er vigtigt. Han mistede checkpointet. Han mistede så meget fart, fordi han... Okay, nu skal jeg ikke sætte det over styr her. Nej, det gjorde jeg lidt. Jeg var ude at drifte, jeg ved ikke lige, hvad jeg er i gang i. Kæft, man. Jeg tror, han mistede checkpointet, ham der. Eller et eller andet. Men nu trækker han godt nok fra igen. Jeg rammer en bande. Jeg rammer fandme en bande. Jeg tror, dem bag ved mig, de er lige røven af mig nu. Jeg tør ikke engang kigge, fordi så mister jeg koncentrationen. Ej, jeg var så tæt på lige at pille fjerdepladsen frem. Der er døden der. Hvad siger vi? De er lige røven af mig. Jeg vidste. Okay, ingen fejl her til sidst. Please. No mistakes. Sådan. Okay. Femtepladsen, det er fint nok. Og vi fik første og andenpladsen også, hvilket er helt perfekt. Kæft, vi vandt den her, mand. 24.50 til 1.200. Hold nu kæft, vi vandt den her, mand.
Lad os lige få flyttet mig herhen. Okay, de vandt godt nok den første, det er lidt ærgerligt. Men er du sindssyg, vi vandt nummer 2 her. Vi vandt virkelig nummer 2 her. Nemt. Nå, så er det den sidste. Afgørende. Får vi Rimac'en? Får vi ikke Rimac'en? Det er så det afgørende spørgsmål nu. Det er en virkelig fed bil, det her. Det er en Porsche, ikke? Zero Rewinds på nummerpladen, selvfølgelig. Er det en 911 Spider, eller hvad er det? Den er virkelig... Den er virkelig fed, den der Porsche. Eller nej, 911 Spider, er det ikke en Ferrari? Jeg tror, jeg blander dem sammen. Okay, kom så. Kom så. We got this. Prøv lige at se, min bil er 942. Jeg kører imod folk, der har 997. Og så alligevel, så får jeg en femteplads. Ah, der må jeg sgu få lidt credit. Der må jeg få lidt credit. Min bil, den er lort i forhold til de andres. Men alligevel, så er jeg med. Så er jeg sgu med. Skaffer lige mit hold 400 point i sådan en undertonet bil her. Og sådan er det. Okay, kom så blue team. Hvor er der en rød en? Vi skal kun køre de røde af banen. Dem her, dem skal vi helst ikke køre banen. Det er de blå lige foran os. Der var en rød. Lige der er en rød. Ham der. Kan jeg vippe ham ud? Ej, det gjorde du ikke, det der. Det gjorde du fandme ikke, det der. Han vidste udmærket op, hvad han lavede der. Jeg kan ikke gøre noget for mit hold nu. Ej, jeg vil prøve at se alle de her blå folk, der bare er sat helt af. Der ligger en rød. Farvel med dig. Altså her i starten, der er det bare et stort kaos. Folk, de kører bare hinanden af banen fra en side af. Det er så sindssygt. Jeg så på ham der bagop ved, at han ikke har en tonet bil, for det så jeg sat af. Altså så overhaler han mig sådan lige om lidt. Jeg prøvede søst at vippe ham der den røde ud af banen, så lige da han så det, så gav han mig bare lige skub til den anden side, og så var jeg færdig. Ej, det er så svinsk lige at vippe folk udenom checkpointet. Det hader jeg virkelig. Ui, det var nice det der. Kæft, man kører hurtigt her, mand. Kommer der snart et sving, eller... Ikke rigtigt. Jo, det kommer her. Lige her et eller andet sted. Yes. Wow. Men jeg tager den så lige tilbage der. Nej. Så bliver jeg for aggressiv. Jeg bliver alt for aggressiv. Ind foran. Han skal ikke have lov til at overhælde. Altså i forhold til, hvor dårligt det gik i starten, hvor jeg blev nødt til at bruge rewind. Selvom det er zero rewind selvfølgelig. Så synes jeg, skulle vi gøre det okay her. Hvad fanden var det der? Tager du pis på mig? Jeg ved ikke, hvordan min bil der lige pludselig kom op og flyve på 2 hjul der. Men det gjorde den om bare. Det er nok lige forsøg ud af, når jeg tænkte, jeg skulle lige have lidt mere udfordring. Okay, der er endnu en bagved os, som er lige ved at overhale os, kan jeg se. Okay, det er problematisk det her. Det bliver ikke en god runde for os. Hvad med vores holdkammerater? Ej, vi får ikke førstepladsen, vi får heller ikke tredjepladsen, men vi får de næste. Men problemet er, at det giver så sygt meget at komme på førstepladsen. Og andenpladsen. Ah, jeg ved sgu ikke, om det er nok. Vi ligger godt nok godt. Altså sådan, ellers i feltet. På nær mig selvfølgelig, jeg er den sidste blå spiller. Jeg får nok ikke rigtig så mange point, men holder bare den her plads nu, tror jeg. Åh, jeg var først. Alright, jeg ved sgu ikke, om det er nok til, vi vinder den. Jeg så, de havde førstepladsen til de 650 point. Men vi har masser af 400 pointspillere, som ligger der midt i feltet. Og det er altså det, vi vinder på. Sådan, mand. Og jo, vi vandt stort, faktisk. Jeg vil sige, der er en Rimac til Johnny Boy. Vigtigt. Jeg føler vel, det er så spild af tid, hvis man taber dem her. Og så man skal til at køre forfra. Altså, det sutter så meget. Hvis man skal til at køre de her løb forfra, så kan man virkelig bruge lang tid på ingenting. Prøv lige at se, der er Rimac C2 unlocked. Ej, nej. Hvor lækkert. Jeg sværger den her bil her. Altså, den kommer til at rykke nipples af. Jeg sværger, den er for sindssygt, den bil her. Alright. Der har vi lige en kyllingerøv. Dope. Jeg glæder mig til at se den her Rimac. Vi skal direkte over, så skal vi bare have den tunet og bare flække noget pedal. I swear. Vi skal bare over til festivalspladsen, have den tunet og ud og take it for a spin. Det bliver godt. Det bliver rigtig godt. Det bliver virkelig, virkelig, virkelig godt. Okay, lad os se her. Vi skal tilbage til... Yeah, Rimac has been added. I know it has, because I just won it. Yes, I did.
Jeg er faktisk ikke helt sikker på, om den hedder Rimac eller Rimac, men jeg har set den i Top Gear. Jeg kan ikke huske, hvad de kaldte den. Og det synes jeg, at de anmeldte den i Top Gear. Det var The Balls. Kæft, det var vildt, mand. Der er den. C2, man. Rimac eller Rimac. Står til 2 millioner flat ud. 994 som udgangspunkt. Det er en hissy, hissy bil. Get in car. I think so. Yes. Yes, sgu da. Ej, nej. Den her bil her. This car, man. Lad os se. Upgrades and tuning. Lad os finde nogle tunes til den her bil. Hvad vil vi give den? Ja, det må være den der. Download and install, baby. Lad os se, hvor nice den er. Jeg tror, altså det, den her bil her, den kan ikke være hyped for meget, fordi den er for sindssyg. Kæft, jeg glæder mig til at køre den. Det bliver godt. Og så skal vi bruge vores super wheelspins bagefter. Så det bliver alt sammen jättebra. Alright. Hvad stod den egentlig til nu? Hvis vi her. 9,3 speed. Okay. Den er godt deroppe. Den kører hurtigt. I'm telling you. Den her, den knipper noget pedal. I'm telling you. Så lad os lige tage den for a test drive. Og så bagefter bruge vores super wheelspins. Kæft, mand. Jeg ved ikke engang, om jeg gider at lave et paint job på den. Fordi den er bare så røvfed, mand. Røvfed. Skal vi lige flække en speed trap, eller hvad er det, vi siger? Lige herovre. Jeg er ligeglad. Lad os flække en speed trap, men... Alright. Ej, den virker godt nok hissig. Og det er jo en elbil, så vidt jeg ved. Det er en el-superbil, så den larmer ikke. Men prøv lige at se farten. Prøv lige at se... Oh my god! Det er en lydløs elbil, som kan køre ligesom en Ferrari 599 nærmest. Det her er vanvittigt. Prøv lige at overveje den. Jeg kan ikke styre den. Den er for sindssygt, den bil her. Nej, og det værste, den larmer ikke. Man kan slet ikke høre, den kører. Er det ikke sindssygt? Prøv lige at se farten. Prøv lige at overveje farten. Ja, det er en elbil, det her. Den er så sindssygt, den bil her, mand. Ej, hvor er det fedt. Oh, jeg har unlocket den. Det er eddermame en vanvittig spil, den er, mand. Det er så grineren, at den er bare el, og den er bare helt lydløs. Det er virkelig grineren, og så er det bare en superbil samtidig. Jeg ved, hvad sådan en her koster i virkeligheden. Eller, det passer ikke. Jeg sagde, jeg så den i Top Gear. Det hedder, det er det der på Amazon, der hedder The Grandest Tour, eller sådan noget. Som mere eller mindre bare er Top Gear. Og der anmeldte den. Og den så eddermame hissig ud. En Rimac. Yikes. Alright, så kommer speedtrappen her. Lad os lige se, om vi kan knippe den fuldstændig 1 km til den kommer. Se om jeg kan holde den her på vejen. Det bliver nok en udfordring. Jeg gør mit bedste. for at holde den på vejen. Oi. 380. Easy. Eller var det 370? Easy. Hold nu kæft. Det er en bil, der vil noget. Hold nu kæft, mand. Det er sat med en lækker slæde, det her. Prøv at se chicken suit, man, der bare sidder derinde og gokker den af. Hold nu kæft, mand. Det er en fed bil. Røvfed bil, mand. Skal vi lige herude på græsset? Så gør vi lige sådan her. Så gør vi lige drone mode. Så skal vi lige have et lækkert billede af den, prøv at se her. Og vi skal lige have, så lyset falder ordentligt på den her. Den her bil her. This gorgeous piece of car, man. Det her billede. Print screen. Det kommer til at have noget med thumbnail at gøre, det er 100. Shit, den er jeg glad for, at jeg har fået. Nå, det var de super wheelspins, vi kom fra. Lås den her bil op, hvis jeg har muligheden. Altså, den kommer ikke til at fortryde det. Vi bruger lige de normale wheelspins først. 90. Javel. Alright, så er det super wheelspin time. Legendaries, please. Please. Få en Rimac med, jeg sælger den nu. En Porsche Macan, den ser faktisk ret fed ud. Macan. Alright, wheelspin number 2. Hvad kan vi få her? Tre blå items, det var da lige godt satans. Noget gennemsnitlig lort, vi fik der. Lad os prøve igen, så vi får noget noise. Oh, lad den der.
Golden Tash? Er det et falsk skæg, eller hvad? Det er sgu da meget grineren. Det skal vi lige ind og se. Sidste super well spin. Oh, Legendary! Fair Lady! What the shit, man? Fair Lady set fra 69. Bum bum lum, skulle man lige tjekke auction house. Fair Lady set fra 69. Bum lum, skulle man lige tjekke auction house på den der. Bum lum. Det kunne jo være, den var Monator værd. Manash, you know the Manash. Okay, hvad hedder den? Den hedder Fair Lady. Hello? Det fatter jeg ikke. Hvad var mærket? Hed den ikke bare Fair Lady set? What? Hey, wow! Hvad er det, jeg ikke fatter her? Hed den ikke Fair Lady set? Jeg må ud og undersøge. Det fatter jeg ingenting af. Hvad mindre jeg kan finde den under model? Okay, lad os se her. Fair Lady set. F. Okay, shit, der er mange biler. Vi er ikke engang kommet igennem tallene endnu. Her var A'et. Okay, det beviser os bare, hvor mange biler, der er med i det spil her. Det er fuldstændig sindssygt. Okay, jeg tror, vi bliver nødt til lige at klippe her. Lige et øjeblik. jeg tror faktisk, nu er vi... Der. 1703. 69, der. Kom nu. God damn it, man. Den er ikke en skid værd. Ikke en skid. Anyways, boys, tusind tak, fordi I har set den her video. Jeg er 41% complete i efterårssæsonen, så jeg har snart Bugatti Devo, men vi skal helt op på de 80. Jeg skal også have det der Skeleton Morph Suit. Det er 100% sikkert. Og så har jeg stadigvæk nogle stykker herover, jeg kan klare endnu, så vi er stadigvæk godt med. Det skal nok gå, og så ses vi bare i den næste video. Like, smid en kommentar. Vi ses.